hjertelig velkommen til den her video. I dag så har jeg Nadim med, og vi står på fodboldbanen. Prøv at se. Ja. Og så kommer vi til at gøre sådan noget med, Nadim står på mål. Og så, det starter vi i hvert fald med. Så skal jeg så vise til jer derude, at hvor jeg skyder hen. Hvis jeg så skyder og scorer derhen, hvor jeg sagde, så, og der kommer mål selvfølgelig, så får jeg 2 point. Hvis jeg bare scorer, så får jeg 1 point. Og hvis jeg misser, eller han tager den, så er det 0 point. Og så, vi tager 3 runder, og i hver runde er der 5, altså sådan skud for hver. Og vinderen får en præmie. Så vi starter med, at jeg får bolden. Nadim fisk hen på mål. Okay. Og så kameramanden siger, om det er rigtigt eller ej. Hvis du scorer det. Rigtigt. Bang, bang, chicken. Venstre top bins. Er du klar derude? Prøv at se det her til øl. Kom nu. Det er heller ikke før, du hører det. Jeg hørte det. Du hørte det godt. Nej. Okay. Klar. Venstre top. Nej. Bang, bang, ching, bang. Nadim, kom. Ja. Du skal se, hvor du skal skyde. Og jeg lavede. Højre ned. Lad mig gætte, det er bare sikkert bare skyde hårdt. Men der er 1 point. 1 point. Bare skyd hårdt, jeg er ligeglad med pointene. Du skal bare hårdt. Vi er i krise. Vi er i krisetilstand. Højre top. Og det scorer alligevel. Højre top, altså urt. Er det 1 eller 2? 2. Nej. Okay, så siger vi 1. Yes, tak. Fuck, du får lov til at stå. Du er sådan helt lort, du er helt ude side til at stå. Højre top bins. Det er fandme sygt, det her. Ja, det skal bare lige siges. Philip han viste Nadim, hvor det er, jeg skyder hen. Så nu så skyder jeg modsat af, hvor du viser, okay? Så vi siger, at jeg skyder venstre top, så skyder jeg højre top. Ja, okay, men så kommer du bare til at lave omvendt psykologi på mig selv, på mig, fordi så kommer du... Dommer, hvad står der? 3-0. 4-0. 4-0. Jeg har fået en. Hvorfor du skidt? 4-0.
Nej, 1 point. 1 point. Jeg er tæt på. Er du færdig? Okay. Vi mangler en runde mere der. Yes, sir. Venstre lavt. Skal vi bare lige tage den lukkede og slukkede? Jeg tager højre top venstre. Så kommer den der. Jeg vandt første runde. Så er der 2 runder tilbage. Nu starter Nedim med at skyde. Højre top venstre. Lige meget. Det var mig, der startede. Men lige meget hvad, så har jeg faktisk vundet. Ja. Så bare en ny runde. Jeg fyrer bare. Åh, yes. Venstre top venstre. Venstre top venstre. Hvorfor tager jeg egentlig aldrig low? Ja, det kunne faktisk godt. Nej, jeg tager venstre top. Du tager ud siden, hvorfor tager du ikke bare en midt på? Jo, fint, jeg tager midten. Jeg tager midten. Mig? Jeg gør fandme ikke. Fint, Nedim. Nej, ikke lige filme mig. Jeg fucking dræber. Det kan jeg desværre ikke svare på. Fuck dig, kameramand. Stop. Okay. Hvis du filmer mig, sæt det i gruppen. Okay. Jeg sætter den venstre top. Nej. To. Jeg har 2 point. Sagde han venstre top venstre? Hvorfor står du så tæt på? Det er samme som Oliver. Ja da! 1 point. Det første point, som Nadim har fået. Nej, Jo, gjorde han jeg sagde til venstre. højre. Han sagde venstre top venstre. Nej, gjorde jeg! Han sagde det samme som Oliver. Nej, gjorde jeg! Så- Jeg hørte den. Han sagde det samme som Oliver. Jeg sagde højre top. Jeg skal med den. Er klar? Hvad skal du gøre? Jeg skal med den. Han sagde ikke højre lav. Det var så 1 point! Det var så også venstre 1 point! Højre lavt. Ja da! Det tog det der. Det er 2. Det tog. 3 point til Nadim. Og 4 point til mig. 4 point til Oliver. Den er der 4. Er du dum? Længere tilbage. Se, Waller. Okay. Skyd. Venstre top.
Det var den gang, hvor rammer den der. Maja, du kylede den over. Cameraman. Vi siger, venstre forbindelse. Jeg vil godt kalde det. Nej, når jeg siger, hvad jeg skal næste. Nå! Venstre lav. Eller Prøv at se en af dem. Venstre lav. Højre top. hørte du det? Nej. Nej. Hvordan airbrugede du den lige så hårdt? De kan jo. Den er grøn, eller den her situation. Ja, det er fordi, det var dig, der skulle derhen. Taktik er score og vind. For hvis jeg vinder nu, så får jeg en præmie. Hvad er præmien? Det ved jeg ikke. Men det finder jeg noget ud af. Okay. Venstre høj. Ja, vi skal lige. Ja, og ja, det Så hvis jeg scorer nu, så er jeg vundet. Okay. Strategien er. Jeg skal bare score. Yes, mand, jeg har vundet. Ja, hvad var præmien? Det er ikke en skid. Præmien er... Det ved jeg ikke endnu. Det finder vi ud af. Du kan ikke finde ud af præmien nu, hvor du har vundet. Altså, hvordan kan du det? Vi finder noget, som vi har derhjemme. Vi tager og cutter til, når vi er derhjemme.